Hej og velkommen tilbage. Nu vil jeg vise dig, hvordan du kan lave dit helt eget stencilmønster på et frostet glasemne, som for eksempel den her lille fyrfadsstage. Jeg kan også lige fortælle dig lidt om, hvordan du kan lave det på de her store kaffekrus. Teknikken er den samme. For at få glasset fra at se sådan her ud og til at komme til at se sådan her ud, så skal jeg have lavet nogle stencils. Og til det bruger jeg dobbeltklæbende folie i ark. Og med en ganske almindelig saks, så klipper jeg nogle små, simple figurer. Helt tilfældigt. Lidt kantet og trekanter, firkanter, hvad som helst. Det gør ikke så meget. Og når jeg har en god håndfuld af dem, så begynder jeg at sætte dem på mit glas. Og det er jo sådan, så du lige skal have bagbeklædningen af. Det gør ikke så meget, om det er den mønstrede side eller den gule side, du får ud af. Og så klipper du på glasset. Og så bestemmer du selv, hvordan dit mønster skal se ud. Du kan vælge at dække glasset helt, eller du kan vælge at kun have mønster nogle steder. Op til dig. Så nu fortsætter jeg med at dække mit glas, indtil jeg har mønster over det hele, for det kunne jeg godt tænke mig. Nu har jeg dækket hele mit lysglas med små stencilfigurer, og nu vil jeg duppe glasmaling udenpå. Og det er den transparente farve, jeg har valgt, sådan så man stadigvæk får skæret igennem lysglasset, når der er lys i. Og når jeg nu skal duppe uden om mine stencils, så bruger jeg en skumpensel. Og hellere for lidt på penslen end for meget, og så dupper jeg rundt om alle figurerne, sådan så jeg får dækket de flader, der er med glas. Og sådan fortsætter jeg til hele lysglasset er dækket med maling. Det her er en rimelig enkel teknik. Børnene arbejder med deres finmotorik, og de arbejder også med lidt logisk sans, når man arbejder lag på lag. Og fordi at figurerne bare kan være tilfældige og tilfældigt placeret, så kan nogle af de mindre børn også sagtens være med her. Og så kan de større børn lave nogle lidt sværere detaljer, hvis de gerne vil det. Se, nu er jeg snart hele vejen rundt her. Og for lige at sikre, at jeg kommer rundt uden at sætte fingeraftryk på noget af det sidste, så sætter jeg lige lysglasset på mine fingre i stedet for. Sådan. Og man kan allerede sådan ane, at farven er transparent, og det giver en super flot effekt. Og det vi så skal nu, det er, at den skal i ovnen, og farven skal fixeres. Så jeg har forvarmet min ovn på 160 grader. Og så sætter jeg mit lysglas ind, og der skal den have cirka en halv time, og jeg lader stencilen sidde på. Sådan så at farven hærder op med stencil på. Nu har jeg taget glasset ud af ovnen, og det har fået lov til at stå og køle lidt ned, så jeg kan røre ved det nu. Det der er fordelen ved, at det stadigvæk har lidt varme i glasset, det er, at stencilen er lidt nemmere at tage af, mens glasset stadigvæk er lidt varmt. Og det du så gør nu, det er simpelthen, at de her stencils, de trækkes af, og så har du et mønster i det rå glas indenunder. Og det giver en super fin effekt, når du har lys i dit glas. Og så piller vi simpelthen af, en efter en. Det der er fordelen ved at lade stencilen brænde med i ovnen, er at du slipper for at få fedtet farven rundt på glasset og få ødelagt dit fine mønster, mens farven er våd. Så på den her måde er det lidt nemmere at arbejde med, og dit mønster står så skarpt som muligt. Nu har jeg taget alle mine stencils af på glasset, og nu er det færdigt. Og nu kan du faktisk bruge det, som det er. Og jeg kan da lige vise dig, hvis det nu er, at I ude i jeres institution ikke er så vilde med at bruge levende lys, så har vi sådan nogle små LED-lys, som man kan bruge ned i. Og det giver nøjagtigt den samme fine effekt af levende lys ned i. Så en enkelt idé, hvor også nogle af de mindste kan være med. Og ellers, så kan jeg lige give dig nogle ekstra tips til, hvordan du kan lave kaffekrus. Kaffekruset her er lavet på samme måde med figurer. Det man lige skal huske, når man laver kaffekrus, det er lige at lave en kant herop,
hvor man sætter dobbeltklæbende folie på, for at det holder bedre der, hvor man hele tiden rører og har munden i berøring med. Og den har jeg hærdet i ovnen, og efter den er hærdet, der har jeg tegnet detaljer rundt om figurerne med glas- og porcelænstusser. Sådan så at du har en fin kant rundt om alle dine faconer, og sådan så at du kan fremhæve og have et flot farvespil. Det det kræver, når du bruger glas- og porcelænstusen, det er, at du hærder den i ovnen igen. Jeg har også lavet et skakternskrus som det her. Der har jeg igen lavet en kant herop af dobbeltklæbende folie. Og så har jeg brugt den ternede bagside på det dobbeltklæbende folie til at lave små felter, der er 2x2. Og så har jeg simpelthen sat dem i skakternen rundt omkring på kruset. Og nogle steder kommer det til at passe, og andre måske ikke helt. Men det gør ikke så meget. Det giver en flot effekt uanset. Og igen med den her kant op foroven. Et af krusene har jeg lavet en tekst på. Og det er lidt en anden teknik, som er til de større børn. Det jeg har gjort, det er, at jeg har lavet en tekst på et stykke dobbeltklæbende folie, tegnet med tus og skåret ud. Og det jeg har gjort, det er, at jeg har klæbet det fast på mit krus. Det man skal lige huske, det er for eksempel den her lille dut, der sidder ved E'et. Den skal du huske at klæbe ind i bagefter. Når teksten så sidder, så har jeg sat en kant på helt indtil, sådan så du igen har det bare stykke glas, og så har jeg duppet farven på. Så god fornøjelse med at lave dine egne stencils.